Køge Bugt Kunstforening har igennem en årrække arrangeret sommerudstillinger i Mosede Fortet. Stedet er værd at besøge både ud fra et historisk og et kunstnerisk synspunkt, og TV Ishøj var ude at se på sommerens udstilling, inden den blev taget ned. Ved Køge Bugt tæt på vandet i Mosede ligger Mosede-fortet. I 1970 overtog Roskilde Amt fortet, og det blev fredet sammen med de omliggende arealer og døbt Mosede Fort Strandpark. Og Jens, du har jo i din egenskab af formand for Kunstforeningen Køge Bugt været med til at arrangere et utal af udstillinger her på Mosede-fortet. Men hvorfor ligger fortet egentlig her, og hvad har det været brugt til? Ja, se, omkring 1. verdenskrig, lige før 1. verdenskrig, der var der jo oprustninger rundt omkring i Europa. Og det medførte, at man i Danmark var lidt nervøs for, at tyskerne skulle komme op. Det er klart, det har været så vores fjende hele tiden, før i tiden i alle fald. Og de havde langtrækkende kanoner, så man var nødt til at lave forte uden for København, så de ikke kunne nå København og bombardere. Og så var der yderligere her ved Mosede, altså ved Køge Bugt, der er der en meget dybt vand herude, der hedder, som man kalder Filippinergraven. Uh-huh. Og det viste sig, at store skibe, krigsskibe, kunne gå næsten helt ind til kysten og landsætte tropper. Derfor byggede man det her som et militært fort, altså med batteri, som man kalder, der var bemandet med forskellige kanoner, så man kunne modstå en eventuel fjende, der kom fra Køge Bugt. Så det er det oprindelige, der er brugt til. Men Jens, skal vi prøve at gå ned og kigge lidt inden for fortet? Ja, det er meget spændende, det kan jeg love dig. Da fortet blev taget i brug i 1916, var det udrustet med det mest moderne artilleri. Og det havde eget køkken, bad og skudsikre rum til den 150 mand store besætning. Ja, det er en ordentlig dør. Ja. Den holder på kulden her. Det har været koldt at være værnepligtig her. Kom vi ned i mandskabsrummet. Ja, eller soverummet, hvad man skal kalde det. Ja. Det er. Der har de så ligget og sovet her i sådan en hængekøje. Og der har været, hvad var det vi fandt ud af, var der cirka 40, der har ligget her. Så det har nok været, der har været en rigtig banje. Hørn, som man kalder det. Det har jeg absolut ikke. Du får ikke mig op i sådan en. Men der er de altså tilbragt sådan nok et års tid eller to af deres liv i sådan en hængekøje. Der har ikke været meget plads. Og som sagt, den der banjemøf, som man kalder ombord på skibet. Banjerne, det er jo altså her, hvor de sover. Og det lugter jo af sved og sure tæer. Ja. Det er en granattransportør. De stod hernede under jorden, og så havde de åbenbart et eller andet sted granaterne liggende. Så lagde de dem ovenpå, og så kørte elevatoren op til kanonstillingen op ovenpå. Og så var der altså lige parat til at putte ind i rør der og så skyde. Jeg kunne jo godt tænke mig at have lavet en udstilling engang. Det ville være barsk med nogle små babyer liggende derpå, for at illustrere krigen og dens rædsler. Ikke? Men det er altså til granater. Ja, det er jo lavet i 1914, og det vil sige, at efterhånden så slår cementen sig rundt omkring. Og det vand, der ligger i jordbunkerne ovenpå, det siver jo ned her. Men altså, de er godt i gang med at renovere det. Men det må de også have gjort dengang. Ja, det har de også været fugtigt. Ja. Men vi håber jo, men det er set ikke fra et menneskes synspunkt, men fra et kunstnerisk synspunkt, håber vi jo på, at de vægge, de vil blive bevaret, som de er. Men det er jo nok umuligt. Og det ser smukt ud i sig selv. Forfald. Altså, det skønne i forfald. Det er jo
Men det har været barsk, ikke? Det har været barsk. Og det, men det er det jo altid i forte. Altså, når de kommer ned under jorden, så har man kulden, og man føler sig indlukket, ligesom i en ubåd. Altså, det er jo det. Man går rundt her og ser små nischer, så man kan godt fornemme den der barskhed, der er med. Jamen, det er jo også det, der er galt med de mennesker, de militærfolk, der har haft det som job, eller som værnepligt, at være nede i en ubåd eller i sådan et fort. De bliver sindssyge ude til sidst. De kan jo, under krigen kan de jo springe ud og næsten lave sig selv som mål for at komme ud af det her lukkede rum. Men nu er vi så kommet til den afdeling, hvor der også er kigge på. Ja. Og der synes jeg egentlig, at vi skulle prøve at få fat på Claus Petersen, som er billedhugger, og som har udvalgt den her udstilling. Ja, det er faktisk hans værk, sammen med et par andre. Men jeg synes, han ved mere om kunstner, end jeg ved godt. Det er jo lidt alt kunst, der kan hænge hernede i de her meget specielle rum. Men det, I har valgt ud i år, passer jo utrolig godt til. Den kunstner, vi står og kigger på her, det er Per Ulrik. Ja. Og jeg kan fortælle om Per Ulrik, at han er selvfølgelig valgt hernede til, fordi vi synes, at det var lige noget, der passer til de her rum. Og Per Ulrik, han var jo en meget alsidig kunstner. Han har skrevet bøger og lavet film og grafik og skulptur og rejst en mængde og i det hele taget meget spændende menneske. Han er desværre ikke blandt os, men han døde for et par år siden. Men det er hans 50-års jubilæumsudstilling, vi har fået lov at låne. Det er en vandreudstilling, men vi har altså fået den herned. Og så har vi valgt, altså man kan ikke hænge ting op, der har for stærke farver på de vægge her. Så derfor så er vi meget glade for, at der er så meget grafik på den her udstilling og raderinger og sådan noget. Vi er meget glade for den. Det går meget, meget fint ind med rummet. Det ser smukt ud. Det er jo kraftige udtryksfulde billeder. Ja, altså dem vi har for os her på den her væg, det er nogle rejser. Jeg tror, de er fra Marokko. Altså Per Ulrik og konen har rejst en hel del i hele verden. Og så har han lavet ting de steder, han er kommet frem. Og jeg mener, de er fra Marokko, dem her. Men i de andre rum, der har vi så hængt dem op efter de forskellige rejsemål, han har haft. Så der, det er en meget varieret udstilling. Og i det næste sidste rum hernede, der har vi en serie fra hans tid i koncentrationslejr. Han sad i koncentrationslejr under krigen. Og det er stærke sager. Og dem har vi sådan gemt lidt ned i den ende der, for det er ikke alle, der kan. Det er en pige, der hedder Karen Olsen, som vi ved et helt tilfælde fandt. Jeg var ikke på en udstilling engang, og så stod hun der. Hendes ting var der, at jeg blev helt... Jeg tænkte, nej, vi skal have fat i hende.
på et tidspunkt. Så har jeg fulgt hende i tre efterfølgende udstillinger for at se, om det var et lykkeskud, eller om hun virkelig var så god, som jeg synes, hun var. Og det synes jeg, hun er. Hun er meget stærk i udtrykket, og det er personligt udtryk. Hun minder faktisk ikke om nogen, jeg har set tidligere i hvert fald. Det er sjovt, fordi man snakker meget om ung kunst i dag, ikke? Og der er nogle videoer eller installationer, sådan sjældent er det så udtryksfuldt, der er lavet af en ung kunstner. I det hele taget er det sjældent, at hun er jo keramiker. Det er jo stensværs skulptur, vi kan stå med her. Det er sjældent, at keramiker arbejder i skulpturer og i den størrelse. Ved 2. verdenskrigs udbrud i 1939 blev fortet igen bemandet, men efter Danmarks besættelse den 9. april 1940 overtog de tyske tropper fortet. Efter befrielsen 5. maj 1945 brugte danskerne stedet først til krigsfanger og siden til tyske flygtninge. I dag er fortet og de omliggende arealer udlagt til rekreative områder. En blivende udstilling om kystartilleriet er under opbygning. Man kan ved at kontakte fortmesteren på Mosede Fort